Hvad så altså, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Minecraft episode... til Let's Play episode 8, så jeg tænkte bare, vi hopper i gang. Sidste gang fik vi fundet en masse jern. Det var jo noget tid siden, så... forståeligt, hvis I ikke kan huske det, men jeg vil fandt i hvert fald en masse jern. Og hold da op, der er mange... Hey, de giver læder, tror jeg. Ja, de giver læder. Let's go. Nøj. Hvis jeg havde en sadel, så sad jeg, men jeg brugte flere læder, så sundt. Så fik vi i hvert fald lige noget læder. Vi har så meget læder. Så kan vi lige lave et par bookshelves, hvis jeg kan finde mit træ. Der. Nå, skal vi se, om jeg kan huske, hvad man gør. Først og fremmest skal vi lige have nogle sukkerrør. Kom med det lige i sådan en gang, for det er papir, det er jo ikke bare læder, vi skal putte den. Det er bøger. Så... er de ikke snart groet? Er de ikke groet? Noget smelts? Hvad? Vent lige, hvad? Er de overhovedet ikke groet? Okay, imponerende. Nå, ja. Okay, men ja, det var ikke lige, hvad jeg havde forventet. Måske jeg har nogle ekstra en kiste. Det tror jeg faktisk muligvis, jeg har. Hvis vi er heldige, så har jeg. Vi er lige kommet tilbage, så skal vi se. Har jeg noget sukkerrør? Nu kigger jeg bare alle kister igennem, for jeg mener faktisk, jeg har gemt noget af det. Jeg er sikkert skyld, eller også er det på en anden server, jeg har, men jeg husker det fra. Lad os se. Har jeg søst ikke noget? Nå, ja, så må jeg vente på, at sukkerrøren er groet lidt. Jeg vil lige lægge der på plads. Sådan. Og jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg skal i den her episode. Måske få nogle dyr, fordi vi mangler mad. Tror jeg, det er nok. Skal vi lige kigge? Ja, vi mangler pænt meget mad, så jeg tænker, vi skal finde nogle dyr og lave nogle marker og sådan lidt. Vi har lidt seeds og kartofler. Jo, det er egentlig fint nok, så skal vi bare lige have lavet et... le, eller hvad det nu hedder. Jeg har jern på mig. Super. Okay, så skal vi se, om jeg kan huske det. Sådan der. Og sådan. Jeg gjorde det. Jeg er stolt. Sådan. Jamen, så har vi sådan en. Så skal vi også lige lave en spand. Før vi skal bruge... noget vand. Så har vi også en spand. Og så er det jo egentlig bare at få lavet de der marker. Lige så starte med, så tror jeg bare, vi sætter dem i midlertid sted. Så det kan bare lige være her for nu. Og så kan vi vente det senere. Så bare lige have noget... Okay, på et eller andet tidspunkt, så skal jeg gøre noget ved det her. For det er træls, at det er sådan en skrant, som man bare kan falde ned af. Nu kan jeg ikke komme op. Sådan. Super. Bum. Bum. Bam, bam. Super. Flot. Nu skal vi bare rumme mere vand. Nu er det lidt spændende, at vi har fået fyldt den der op. Så fik vi fyldt den op. Så gør vi bare lige sådan der. Bum bum. Der går bare to. Det skal der i hvert fald kunne. Sådan. Og nu så kan vi have to over på den her side. Med kartofler. Super.
Jamen, så er det egentlig gjort. Så skal vi bare have fundet nogle dyr. Muligvis bare vi kun finde høns og gris lige nu, fordi at hveden skal lige vokse. Og så vidt jeg husker, har jeg ikke noget. Nej. Ja. Jeg tænker lige, vi laver buerne først. Jeg mangler tre. Det er ikke så godt. Jeg vil bruge det til pinden. Så må jeg se, kan jeg huske, er det sådan der, og så sådan der, og sådan. Ja, yeah, jeg gør det. Sådan. Så har jeg så næsten heller ikke noget træ med, men det er jo, hvad det er. Ja, jeg finder lige noget træ, så jeg vil spændende at finde noget. Så vi har lige fundet noget træ, faktisk en masse. Jeg har også lavet nye økse og alt muligt, så ja. Men jeg tænker lige, vi sætter. Så ser jeg lige dem her først. Ja. Yeah. De vil bare placere, I guess. Mange er det der? 7. 4, 5, 6. Super. Jamen, så har vi egentlig den ene. Og det er ikke sikkert, det kommer til at bære her. Nu sætter jeg det bare her, for vi ligesom kan komme videre. Det kan også være, at jeg retter noget off-cam. Det ved jeg ikke helt endnu. Men ja. Der var lige noget gratis med her. Så, der er ikke nogen, så. Ja, jo, det var den forkerte dør. Jeg lægger mig lige op, så også finder tilbage. Så vi lige vågnede, og eller jeg er lige sovet, eller hvad man nu siger. Og jeg tænkte lige på noget, mens min mand, han lå og sov. Og det var, at okay, jeg har så ikke nogen sådan noget. Ellers, hvis jeg havde, så kunne jeg lave bone meal. Hvilket egentlig være smart nok, hvis jeg havde det. Men det havde jeg ikke. Ja, vi skal have noget mere indhegning, så vi kan lige bruge noget træ. Sådan, og sådan. Der er i hvert fald en god del hegn. Nå, så er det ikke flere pinde, men det kan man jo godt lave. Hvorfor? Hallo? Kunne den løbe hurtigt? Nej, okay. Det gider den ikke. 1. Bum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bum, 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 bum. Og sådan. Så har vi i hvert fald to buer. Øj, der kommer en gris. Sådan skal vi lige fange. Yeah, du vil gerne have kartofler. Ja, yeah, kom. Kom med mig. Problemet er bare, at jeg ikke har noget en lobe til dig. Det må du lige vende med at få. Jeg ved bare ikke, hvordan man laver en løve, så det er sådan lidt. Jeg fatter ikke, hvorfor gider den ikke løbe? Nå, det skulle. Ej, hvor er jeg dum. Det er fordi, jeg ikke har noget med, at den ikke gad at løbe hurtigt. Wow. Nå, skal vi lige se, om jeg kan finde ud af at lave en løve?
Lige lave lidt pinde. Sådan, det er fint. Jamen, det er hegn. Det er ikke rigtigt det, vi skal lave. Hvordan laver man løve? Nej. Det var da et godt spørgsmål. Hvordan i alverden gør man det? Okay, den her gang, der vil jeg også gerne lige snyde, for jeg har ingen idé om, hvad det må gøre. Nå, det husker vi lige sådan en gang. Det husker vi. Igen, så prøver jeg lige at bruge det, men det kan jeg ikke. Jeg kan spise lidt kartofler. Så. Nå, her er et forhold, der er gået ind i vores bur. Det er det. Bliv der. Nej. Oh. Dumme få. Okay, jeg tror, jeg finder to kyllinger og en gris mere, og så vender jeg tilbage. Så jeg har lige fundet en gris mere og to høns, så vi kan lige fodre dem, og så kan vi få en unge. Vil han med? Hallo? Bum, bum. Så giver os en. Woo! Der kom en kylling, hedder det vel. Og en lille grisunge. Super. Jeg har også lige lavet to ekstra til køer og får. Men ja. Så nu har vi en af dem. Det er dejligt at have. Eller ja, jo. Så jeg tænker, at jeg står lidt AFK herinde indtil næste episode. Og så vil jeg sige tak, fordi I så med. Like, vi ønsker lige en. Så skal vi sige nye, og så ses vi næste gang. Hej hej.